Hallo og velkommen til boss lane nummer 2. I denne omgang der er det fra en ranked team match i vores bronze 3 liga. Vores hold Onward Alone, som vi har spillet med nogle år efterhånden. Vi er jo en god blandet landhandel af folk fra Bronx op til Platin. Og det er ligeledes altid en god blandet pose modstandere vi møder. Man ved aldrig helt hvem der er hvor, eller hvilke lanes der bliver udfordret særlig meget. I dag spiller vi Quinn og Leona i botlanen, og min support er nok på hans mest spillede character, og jeg er på Quinn, som er lidt mit nyeste på at få en AD carry jeg prøver at blive dygtig med. Vi invader i den her kamp, og det gør vi blandt fordi det er sjovt, og det er en super god måde at starte kampen på. Der er ikke noget bedre end lige at liste et kill fra fjenden til at starte med. Det giver et rigtig positivt boost, folk er glade, og det er sgu som regel ret sjovt og noget man kan grine af, og så er det bare lækkert at kunne komme hjem og samle det her første item op og være foran og have givet sine mates et assist og få lidt guld fordelt ud. Og omvendt er det enormt demotiverende for modstanderne at starte kampen ud med at komme bagud, inden man overhovedet er kommet ned i sin lane. Det er selvfølgelig heller ikke helt risikofrit. Man kan selvfølgelig også ende med at dø en masse og have brugt nogle summoner spells, som man så ikke kan få glæde af nede i lanen. Så det er med en vis kalkulering, at man lige skal gøre det her. Fordi vi har været forholdsvis hurtige med at komme på plads ved deres røde buff, så kommer Lux bare dinglende ned i vores 5-mandsgruppe. Og havde hun været lidt hurtigere ude, jamen, så havde hun også været i stand til at se os komme derned. Men det er det man får kills på en gang imellem, og det her det var et af de rigtig nemme og billige af slagsen. Vi er over for Draven hernede og Thresh. Der er lidt det samme historie som den første kamp. Thresh er ikke super stærk fra start, har ikke så meget at stå imod med, men rammer han med hans skill shots, så gør det også super ondt. Draven er også lidt en lane bully. Han har rigtig meget skade med ud fra tidlig i kampen. Nu spiller vi den utrolig offensivt lige nu, fordi Draven er alene hernede, og han ikke har sin support til at hjælpe sig. Jeg får desværre et tower shot i det her trade-off, ellers så havde det været helt perfekt. Hans support kom ud igen, og de kører direkte på mig. Han rammer med en skillshot, jeg får ham blindet. Min support får ham stunnet, og vi nu er begge to rigtig lave. Jeg går lidt i panik. Jeg prøver at flashe ned i busken, så jeg skipper line of sight, og han gør faktisk lidt det samme med vores brush. Jeg får lige præcis min vault skill op igen til at smide på Thresh og skabe et afstand, samtidig med at Leona kan holde ham i skak. Det er jo rigtig lækkert, at man kan få lov at løbe væk med ingenting i liv. Det at slå Draven ihjel kostede faktisk begge mine summoner spells i den her slåskamp, og der kan man jo så tænke over i forhold til Invade, at hvis jeg ikke havde haft dem, så var det måske gået væsentligt anderledes. Det I kan se på skærmen nu, det er det build jeg havde forestillet mig at jeg skulle bruge med Quinn i den her kamp med det her setup. Jeg havde egentlig tænkt mig at bygge Bloodthirster først, men som det går lige nu, så vil jeg prøve at bygge Zephyr først. Det er lidt et eksperiment, jeg har ikke så meget erfaring med Zephyr, men det er også det kræver for at blive bedre til at spille, det er at prøve at bygge nogle items i gang mellem en anden rækkefølge for at se hvordan det fungerer. Da vi er ude af lane igen, der laver vi et af de plays jeg holder allermest af. Det er bare at hoppe direkte i ansigtet på modstanderen. Vi har lige været hjemme og købe, vi har fået sådan en power spike, og det udnytter vi bare ved at kaste os direkte over Thresh. Det bevirker at de har en beslutning at tage lige med det samme, enten om de vil slås eller om de vil forsøge at nå ned under deres tårn i sikkerhed, og det er en rigtig lang vej de har dernede på det her tidspunkt. Jeg kan få lov at farme i fred, imens Leona bare løber Draven ud af banen, og vi denier dem simpelthen og farme på det tidspunkt. Lad os sige, at Draven har ikke nogen chance lige nu for at komme op og fordele det her farm. Thresh er kommet ud igen og ligger ind til et godt hook, og her fik jeg den glimrende idé at afprøve hvad der sker når man smider vault, altså hopper ind i hovedet på Thresh imens han bruger sit hook. Og det havde ikke den helt ønskede effekt, så jeg må tage konsekvensen og løbe baglæns og dør på det her. Ja, selvfølgelig ikke optimalt at det skal koste et kill, at jeg skal finde ud af hvor langt Quinns evner rækker, men man er også nødt til at blive klogere på de champions man spiller. Næste klip her er taget med for at vise at det er et rigtig godt move af supporten at følge med mig herop. Vi ser Thresh op for at warte, og Leona løber bare med op som bodyguard. I første film så vi hvad der sker når man synes man skal op og fjerne en ward og ikke lige se det der hook kommer. Leona vælger lige at gå på Draven en gang, mest for lige at vise hvem der er boss.
Og det bliver også et udmærket trade-off. Det er rigtig godt som Leona bare blive ved med at holde den der aggressivitet. Fjenden skal helst konstant være bange for, at hver gang de er inden for rækkevidde, så er der en mulighed for, at Leona står om på deres ansigt med stun og alle hendes talenter. Lige nu lurer vi på at initiate fjenden. Vi er begge to level 6, og ja, vi har ulti op begge to. Draven er ikke level 6 endnu, så det er et rigtig godt tidspunkt. Vi venter bare på lige at få fordelen af kampen her. Det bliver dog dem, der starter kampen ved at hooke Leona. Det må de gerne. Jeg får rigtig meget skaden på Thresh og er sikker på, at han vil løbe skrigende væk. Jeg smider min ulti for at slå ham ihjel. Men der smider han hans ulti, der gør, at jeg bliver ramt og tager en masse skade. Hvis man kigger på fjendens liv, så er de begge to skudt ned under halv. Men det nytter bare ikke noget, når det er mig, der dør. Ja, så ordentligt ligger fejlen på min side, at jeg skulle simpelthen være bedre til at holde lidt af target, og så blive ved med at skyde på dem, indtil de har lagt sig helt ned. I basen får jeg bygget næste del imod at have C-fyren færdig. Jeg får købt stinger, og man går lige her og glæder sig til og venter på at få den her power spike, der følger med det der første rigtige item. Det er vigtigt at blive ved med at bare bygge mod det, og ikke købe for meget småtterier. Det første item der, det skal man skulle have, og gerne hurtigst muligt. Dragen er kommet op igen, og vi mangler Lux på midten. Vi er nødt til at finde ud af, hvad der sker med den drage der. De kan ikke bare få lov at tage den gratis. I midlertid der finder vi Lux. Hun er nemlig lige og besøger os. Og vores jungler er også på vej ned for ward-dragen. Men det er sådan lige lidt en presset situation. Vi skal egentlig helst ind og skubbe dem lidt væk fra dragen. Det skal helst ikke være for nemt. Så sker der det, at jeg sender min support op for at warde, og Thresh kommer frisk ud fra spawn og har lidt mere fart end mig. Draven rammer mig med skillshot, og jeg bliver bare løbet over ind. Min fejl her, det er, at jeg er for langt fremme i lanen i forhold til, at min support er sendt op for at warde dragen. Jeg skulle have holdt mig tilbage og forudset, at det kunne give en dårlig situation, at jeg alene løb for langt frem. Jeg kommer hjem og samler C-fyr op, og min support smutter også hjem. Vores jungler hænger lige ud omkring vores bot tower. Dragen er stadigvæk oppe og spørger kulissen og har rigtig meget af vores fokus lige nu. Jeg siger til min support, at nu bliver vi lige sammen og skaber et eller andet her. Jeg synes, at det var en dum fejl, jeg lige har begået. Jungleren hænger ud, og nu viser han lige præcis, hvad det er, Zac kan bruges til. Skudt Thresh lidt ned, og så lander han den her helt perfekte Zac initiate. Jeg smider min ulti oven i begge to, og vi tager et kill hver. Og det, så er der ligesom ryddet op i botlanen. Fjendens gangplank prøver at krydre situationen lidt, men jeg suger lige lidt liv på de her minions, og så er det ellers bare op på dragen. Det der er med dragfighten her, det er noget, der er meget typisk for vores hold. Vi prøver at samle så mange vi kan hernede. Det kunne godt være, at bare 2 eller 3 af os kunne have taget dragen også i rimelig sikkerhed. Men altså, kan vi være 4 hernede, jamen så er vi det. Vi har altså brug for at være mange sammen. Vores teamfights går ikke altid helt som planlagt, så det her med at være samlet ved dragen, det har vi meget fokus på. Lux prøver at ulti stile dragen, og jeg bruger Vault for også at smide noget ekstra skade ind på, og det var lige ved at koste mig livet. Men altså et par gode kills i botlane og en drage, så kører vi. Fjenden prøver straks at lægge noget pres på midt, efter vi har taget dragen her, og de er lidt startet i en slåskamp derinde. Leona får landet en god ulti, der nok redder 6 liv. Og vi har en Renekton i toplane, som er en ret stærk tank på det her tidspunkt. Nu har vi fået en god minion wave, og den skal selvfølgelig presses frem, så Lux har et rigtig godt wave clear, både med hendes spells og hendes ulti især. Så det er vigtigt, at vi kan gå ind og sætte os på det. Jeg løber ud på siden af tårnet her, for at vise Lux også, at jamen, hvis hun kommer tættere på, jamen, så får hun alt min kærlighed. Man kan næsten mærke smerten, at hun ikke lige får 6 på den ulti. Vi er nede i lanen igen, og der bliver danset lidt frem og tilbage. Prøver at lægge så meget skade ind på dem, jeg nu kan. Og det er ved at være der, hvor vi skal have fjernet deres bot tower. Der sker lige om lidt, det er, at vi lige skal op og smide en ward, og så tager min support en beslutning om at lave et initiate på Thresh. Det kan være okay at initiate på Thresh, men alt stuns og alt crowd control skal altså ligge på Draven. Det er ham, der er den rigtig farlig, og det er hans skade, der også kan slå mig ihjel, før jeg måske kan nå at slå ham ihjel. En rigtig fin ulti, der bliver lagt her, og der går jeg bare ind nu med alt, hvad jeg har.
Thresh er stadig ret blød, og jeg må lige blive og give ham det sidste attack. Jeg kan godt se, at Sejuani kommer, men fornemmer også klart, at jeg kan nå at skyde Thresh, inden at hun har en effekt. Vores jungler er ved at hjælpe vores midlaner med at tage blå buff. Og vores toplaner har lige meldt, at han har mulighed for at teleporte ind. Så med rimelig kort varsel har vi faktisk mulighed for at have samlet alle 5 i botlanen. Det prøver vi at lige spille lidt på. Jeg bliver ret langt frem for at prøve at få Draven eller Sejuani til at lige committe lidt på mig. Lux står nede og venter i busken ved dem. Og vi går stille og roligt frem. Toplanen kommer ned, og de må søge ly bag deres tårn. Vi er stadigvæk 5 imod deres 4, og vi har blå buff på vores 6. Det kan godt, han kan kaste bomber herfra og for evigt. Næste miniwave kommer frem, og toplineren har kaldt, at det er nu vi skal ind. Han har en fetish for at stille sig helt under tårnet, og det må vi andre jo også respektere. Så vi skyder på det og giver det hvad vi har, og en eller anden årsag samler jeg lige tower aggro op og må lægge mig ned. De andre får tårnet og løber stille og roligt ud igen. Thresh får kun fanget Renekton i hans ultimate, og han er så tanky på det tidspunkt, at han kan bare løbe ud. De andre er flinke lige til at prøve at hjælpe ham med at løbe ud igen. Ikke nogen exit kills, og et ganske udmærket trade. Det var en fornøjelse at se. Det blev en tid til en dragfight mere, og vanen tro, så er vi ikke lige helt på plads, når den spawner. Det er helt klart noget, det vi kan blive bedre til. Vi kommer ned og sætter os på den, og vi kan straks se, at fjenden også er hernede. Der skal bare lægges noget skade på. Vi har ret meget skade lige nu, og lifesteal, så hvem der lige præcis tanker den, det er ikke så vigtigt. Det er vigtigt bare, at vi kommer ind og får kontrolleret den, og også lægge noget pres på fjenden ved, at de kan se, at den hurtigt bliver slået ihjel. Både Lux og Sejuani prøver at stjæle den, og de gør egentlig, hvad de kan, men det lykkes ikke. Vi har taget ret meget skade på det tidspunkt, og løber egentlig lidt efter Lux bare lige for at følge den ud af banen. Six bliver fanget af en Lux-spiller, så er det her den dyre beslutning af, skal man committe på at redde ham, eller skal man sælge ham. Og vores tanks løber efter dem, og deres support løber efter vores Six. Og det bliver det jeg prioriterer, det er lige at få reddet Six. Vores tanks har gjort det rigtig godt med at få løbet dem i mange fragmenter, og så er det egentlig bare derfra at løbe dem over inde. Og de dør på nogle dumme måder. Det er nogle rigtig billige kills vi får her. Det er rigtig fedt at se, at vores tanks, vores frontlinje bare maser sig igennem dem, og det er faktisk dem, der gør et arbejde med at holde resten af modstanderens hold for at komme ind og hjælpe Thresh. Fjendens Raven, der har meldt sig lidt ud i teamfighten, er stadig i botlane og tror lige, han skal farme lidt i fred. Men vi får lige koordineret, så jeg venter på, at Renekton kommer ind og kan lande hans stun, inden jeg hopper på Draven. Og det giver også et billigt kill. Nu er fjenden dog ved at være ude igen med fuld liv, og det er ikke lige et Tower Siege, vi skal lave denne gang. Det kan vi sagtens vente et øjeblik med. På midten af vores jungler, Zac, blev fanget lidt. Han var fremme og ward, eller hvad han lige lavede, det er ikke helt til at vide, men det næste der sker her er sådan ret klassisk også på vores niveau. Vi prøver sådan lidt lige at genere fjenden, og skal lige finde ud af, hvad det er, der skal ske nu, hvor vi er 4 mod 5. Six er fremme for at wave clear lidt, men altså kommer til at overextende lidt ind i dem. Og så er det her med, om man skal prøve at redde ham. Jeg prøver at samle Sejuani op og tror lidt for meget på min egen styrke, men hvis man kigger på det, så kommer jeg foran begge mine holdkammerater, altså begge både vores tank og min support her. Og der skal man virkelig spørge sig selv som AD Carry, er der en god grund til, at jeg er foran? Altså skal jeg være den forreste? Og det er der en meget sjældent en god grund til. Men på trods af 3 gange misplay, så får Renekton og Leon alligevel samlet nogle kills op. Så det må vi være tilfredse med. Vi får samlet en drag mere op, og det næste play vi laver her, hvor vi kan se, at de har en opgave i spawn med at samle minions op, det er, at vi har en mulighed for at gå 5 mod 2. Jeg kalder, at Renekton han skal bare gå ind og fange et eller andet, så vi har den her mulighed for at være en kæmpe overtalssituation. Lux ryger ned på et splitsekund, og Sejuani kan vi sagtens ignorere lidt. Nu har vi altså den der 5-mands styrke på midten, som fjenden skal forholde sig til, samtidig med, at der også er åbnet for en hippetop i toplanen. Vi kalder igen, at Sejuani ligegyldigt, det er ikke det target, som vi vil bruge en masse ressourcer og spells på lige nu. Vi vil ind og se, om vi kan få væltet det her tårn. Ind under tårnet med toplaneren, og så ellers se, hvad vi kan få smidt.
skade. Vi tager dog en masse skade rigtig hurtigt, og committer nok lidt for tungt under tårnet. Fjendens fremryk bliver dog stoppet af en sack, der kommer ind med en ulti, der splitter dem ad, og vi får mulighed for at samle et par kills op. Jeg vil meget gerne duellere med Draven på det her tidspunkt. Jeg har meget mere styrke, end han har. Næste wave kommer ind, og det ligner egentlig, at vi skal til at have et tårn mere, men da vi mister 6 på en Lux ulti, så beslutter vi os for at vente til næste omgang. Fjenden har skubbet frem op på Baron, og vi har faktisk fået slået 2 af deres ihjel, der gør, at vi nu går efter Baron så hurtigt vi kan. Deres jungler og support er stadigvæk heroppe og harasser os lidt fra hver sin side. Det ligger noget af et pres på, og det giver de her store spørgsmål som, hvor meget man skal committe til Baron, og hvor meget man skal committe til at jage fjenden væk, og hvem skal gøre hvad. Det er pisse svært at lige styre i kampside. For smidt Thresh ud, og Sejuani kommer ind, og der ikke lander en ulti, men mistimer også det flash, hun kommer ind med. Vi får så både en Baron og 2 kills, men som man også kan se på vores liv, så kunne det her være gået anderledes rigtig, rigtig hurtigt. Det vil være tid til at lukke kampen helt, og vi laver et 5-mands push i bunden her. Vi har en blottet inhibitor i toppen, som vi er opmærksom på, at vi kan gå op til, enten hvis det bliver for besværligt hernede, eller hvis vi får det her tårn, så går vi derop bagefter og lige og vælter den også. Kommer rigtig stærkt ind, har tanksene foran Renekton og Zac, må de hjertens gerne bruge deres spells på. Hun skal bare kan stå i ro og fred og dele skade ud bag ved sin frontlinje. Stille og roligt op til top inhibitoren, og det er sådan et eller andet sted også meget klassisk for det her niveau, at man vil gerne vinde rigtig meget. Altså det er 2, måske endda 3 af de her inhibitors man vælter, før man går ind og vinder. Hvor man kan se på højere niveau, at jamen, nogle gange er det nok, der bare er åbnet op ved den ene inhibitor, så kan man gå ind og slå Nexus ihjel hurtigt. Det er ikke tilfældet på vores niveau. Det samme med den guldføring. På topniveau er det måske 5 eller 10.000, der er nok til, at det er umuligt at komme tilbage i kampene, men det gør sig bare ikke gældende hernede, hvor det er en noget større føring. Det er et kæmpe win, der til tider skal til, for at kampen den bliver lukket helt. Vi må lige trække os ud af deres base endnu en gang, og selvom at det selvfølgelig er super positivt, vi har alle 3 inhibitors nede, så er det altså endnu en teamfight, der skal til nu, før at vi har vundet kampen. Altså fjenden har endnu en chance for at komme tilbage. Vi løber pænt væk og kan se, at både Thresh og til dels Lux følger efter os. Vi snakker lidt om de skal have lov at tage draget helt gratis. Og beslutter os for, at vi lige hænger ud og ser, om vi ikke kan genere dem en lille smule. Jeg ved også, hvor meget skade jeg har, både i forhold til Lux, og også i forhold til Gangplank, der vil være med i kampen her lige om lidt. Så bare det, at Renekton ligesom kan holde linjen, det gør, at jeg kan slå Gangplank og Lux ihjel på ganske få auto-attacks, og at vi kan få taget dragen her. Så det her comeback, som var et eller andet sted en mulighed for at fjenden stadigvæk bliver endnu en gang minimeret. Herfra er det bare at vente på, at holdet lige er samlet en sidste gang, og vi går op og vælter Nexus. Vi har jo super minions i alle lanes, og det er ikke den store udfordring herfra lige at få lukket kampen. Heldigvis. Det var bosslane nummer 2, og hvis du har fået noget ud af det her, jamen, så er det dig, jeg laver de her videoer til. Du er meget velkommen til at kommentere eller skrive, hvis der er et eller andet, du er i tvivl om, eller ønsker uddybet i en kommende video. Jeg kommer ind. Det var killerlicious.